Hallo, hallo. Her er Fumlerød Selskabs Balsalon og Radioorkester. Vi bringer nu en transpiration for den yngre generation, i det vi spiller en helt ny, moderne musikjærstykke, der hedder T-Rock. Den er arrangeret af skomager Mr. Pedersen, og det er nummer med nåder. 1, 2. Tænd ved det lyne helsen, nemt kan slå ned i mekanikken. Godnat, godnat.